Den her bil er intet mindre end Opels nye flagskib. Sådan betegner de det i hvert fald selv. Det her, det er en Opel Insignia. Men den er lidt mere end det. Det er en Opel Insignia Country Tourer. Nogen vil måske sige, at det er jo bare en hævet udgave af den almindelige Opel Insignia Sport Tourer, altså stationcar-udgaven af den store Insignia. Men det er ikke helt rigtigt, fordi denne her den er forfinet i enhver henseende. Ude i motorrummet på lige præcis denne her model, der er der en helt ny biturbomotor, altså en dobbeltturbomotor, en dieselmotor, som yder 210 hestekræfter. Men fordi man har to turboladere, så leverer den det maksimale drejningsmoment på 480 Nm allerede ved 1500 motoromdrejninger i minuttet. Men det er i øvrigt rigtigt, at den er hævet 2,5 cm. Men denne her den er også udstyret med en adaptiv undervogn, og det betyder, at undervognen tilpasser sig hele tiden min måde at køre på. Der er en sportsindstilling, der er en tourindstilling, nu hedder den Country Tourer, og det er jo altså ikke nogen sportsbil som sådan, så jeg har tænkt mig at beholde den, ja, sætte den over i, for den stod faktisk i sportsindstillingen, nu har jeg sat den over i tourindstillingen. Denne her bil er nemlig også udstyret med firehjulstræk. Og det er et meget specielt firehjulstræk, Opel de har udviklet. Om bag til, der har man en multiplade kobling ved hver hjul. Det betyder, at torque vectoring, altså det, at man overfører kræfterne til de hjul, der har mest fat i underlaget, det bliver altså reguleret ved hjælp af den her multiplade kobling, som fungerer på et mikrosekund. Altså det er virkelig ingenting, der skal til. Og så justerer den altså simpelthen bare fuldstændig perfekt kræfterne, når de skal overføres til underlaget. Og når man har så mange kræfter, så er det selvfølgelig vigtigt. Vi befinder os i øjeblikket i Schweiz, et eller andet sted nord for Genève på vej mod en by, der hedder Neuchâtel. Vi har lige kørt hen over et pas, det kan I ikke se, det kommer vi heller ikke til. Fordi jeg fandt lige præcis det her sted, der er det ved det her i Schweiz, der er en masse små veje, det må man ikke køre på, selvom de er spændende og snippelagt osv., men lige præcis her fandt jeg ud af, der må jeg gerne køre. Og det er altså ikke derude på asfaltvejen, ja, der skal vi ud og køre om lidt, men inden vi skal det, så skal vi ud og køre her på den her snippelagte vej. Det her, det er en automatgearkasse. Den hører sig også til i den her udgave. Og den har altså firehjulstræk. Og se. Ja. Kan vi ikke få skruet ned for det der? I alle tilfælde, så kører vi op ad bakke her. Og der er altså vinterdæk på, men mere er der altså heller ikke. Det er fuldstændig uproblematisk at køre op her. Man kører simpelthen bare. Den har altså den der lettere forøget frihøjde, og det gør altså, at man ikke sådan bliver hængende oven på toppen af en snebunke et eller andet sted. I hvert fald så skal der være en forholdsvis høj snebunke. Og lad os så komme ud på asfaltvejen. Fordi herude, der oplever man også det her torque vectoring system. Så, nu tror jeg, det lykkedes at få skruet hende væk. Men det er jo selvfølgelig vigtigt at kunne finde vej her. Jeg har med vilje sat limiteren på 80 km i timen. Man skal være meget påpasselig i Schweiz, ikke at køre for hurtigt. Men det passer altså også udmærket til de kørselsforhold, vi har her. Læg mærke til, hvordan underlaget det hele tiden ændres. Her er der vådt, der er noget sne, der er smeltet. Temperaturen er 7 grader i øjeblikket. Det må have været koldere på et eller andet tidspunkt, hvor den sne den har lagt sig. I alle tilfælde oplever man her en meget fin balance i bilen og en meget fin kraftoverførsel. Opel kalder denne her bil for deres flagskib, og det kan de med rette gøre. Men at gå ind og kigge på prislisten og se, hvad denne her bil den koster, så tror jeg, I bliver overrasket. Den befinder sig altså, i min optik, på samme niveau som andre premiumbiler. Så skal vi lade være med at nævne navne, fordi ingen nævnt, så er der heller ingen, der er glemt. Men man er altså på samme niveau. Selvom man hårdnakket fra Opels side fastholder, at vi laver altså ikke premiumbiler. Nu kan vi jo se, hvordan verden den bliver efter, at man jo altså lige har lanceret den nye strategi for PSA-samarbejdet. Hvad skal Opel egentlig være i PSA? Og der er én ting, som man har fastslået, det er, at Opel skal være en tysk bil. Og jeg kan kun sige én ting. Køreegenskaberne, den perfektionisme, hvormed man har bygget den her bil, designet osv., der er den altså tysk. Den er sådan, som vi forventer en bil, den skal være, når den kommer fra Tyskland, når den er bygget der. Som man også sagde ved pressekonferencen. Jamen, tidligere der blev Opel styret for Detroit. Nu bliver Opel altså styret for Rüsselsheim, det hovedsæde, hvor man altid har hørt til i Opels mange, mange år i historie. Skal vi se, om vi kan... så kommer vi lige op over de 80 km i timen. Undskyld, vi begynder også at træde på bremsen. Heldigvis får vi en lille advarsel. Og jeg kunne godt tænke mig lige at slutte af med, at måske køre ind et sted, hvor der var bare noget, der lignede lidt offroad en gang til. Og så tror jeg, der er et eller andet, der ligner her. Lad os se, hvordan det fungerer.
skal jeg lige slå solskærmen ned, så vi ikke får for meget lys i kameraet. Og igen må jeg konstatere, selvom det er isglat her, der er ingen tvivl, I kan se, hvordan lyset det skærer ned oven i hjulsporene her, så er kraftoverførselen ganske enkelt perfekt. Men det betyder ikke, at man ikke skal styre bilen.